Hallo. Og velkommen til Dårlig kat. Velkommen til vores nye kanal. Hvad vil sige noget til det, Simon? Sig noget! Nå, det vil sige hej for vores nye kanal. Hvad skal I sige hej til? Vores nye kanal! Ja. Vi har lige lavet den i dag. Klokken er 8. Du skal hjem. Nej. Du skal snart hjem om 2 timer. Du skal hjem klokken 10. Jeg skal faktisk ikke hjem klokken 10. Ja, hvornår så? Klokken 9. Nå. Okay. Ja. Nå, men hvad skal vi fortælle om? Skal vi fortælle, hvad vi skal lave? Ja, vi skal lave en hel masse Minecraft og alle mulige andre spil. På et tidspunkt kommer der et GTA 5 og alle mulige lækre ting. Alle mulige lækre ting. Alle mulige slags spil. Ja. Som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Der kommer til at være meget spil. Ja. Masser. Hey man, hvad så? Lækre handsker. Og en fed mælkemasse. Shut up! Og den der ikke ved, hvad shut up. Det betyder noget helt andet. Bip. Nu skal vi ikke sidde og lære folk. Hvad siger det betyder? Det betyder noget ikke grimt. Skal vi Star Wars plakaten deroppe? Kom så, Danmark! Lo. Jeg kan faktisk se sig på skærmen. Ja, man kan se dem på begge to. Og jeg er da ikke ved, hvad for en skærm det er, det på min tv. Vi viser tv, og så tv, det er ikke så godt. Jeg kan ikke se noget. Nå, det var min storsøster. Jeg går lige over til hende. Man har spist aftensmad. Ja. Og I will ikke like Bo Sørensen eller Jos 04 gameplayer. Nej, I må ikke like Jos 04 gameplayer. Står hvorfor ikke? Jo, I må gerne. Hvem siger ikke? Nej, I må gerne. I må like Alice. Vi laver også andet end gaming. Ja. Det bliver bare næsten kun gaming. Ja. Næsten. Ja. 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 Vil du se porno? Ja. Vi ved alle sammen, Simon er bøs. Nej, det er ikke Simon, der er bøs. Det er Jonas. Nu whisky Pedersen. Jonas og Whisky Pedersen. Hvis du ser med her. Du har altid været min yndlingsspiller. Og det når vi ved, hvad han er bøsse. Han så noget, gøre noget helt forkert. Som er helt naturligt. Okay, så der kommer en link til min. De går til os. Der kommer et link til min porno hjemmeside nede i beskrivelsen. Nå, men vi har filmet i lang tid. Skal vi så ikke tænke, at det var det? Ja. Ja, det må man tro. Nej, så kan